21 Pernille Tribler og Revolution på banen. Start nummer 22, Michelle Vestergaard bedes sig klar, og den erstattes start nummer 23, Janni Vestergaard Hansen. Foregående rytter Sascha Nygaard Andreasen red med 8 fejl i tiden, 79,66. Ja, men det var jo også forrige år. Der var også godt. Ja. Det er jo altid uheldigt. Denne klasse er sponsoreret af Uldumhuse AS. Førstepladsen vinder en ærespræmie fra Uldumhuse, samt en Sikker Brugårdens Kære Equijule. Andenpladsen og tredjepladsen modtager også en Sikker Brugårdens Kære Equijule. Klassen her rides i en metode B1, og indtil videre er det altså kun 2 rytter. Vi har videre i omspringning til Julie Paludan Sørensen og Maria Trane Jensen. Ja. Er den vold eller det derovre? Ja, helt oppe. Ja. Okay. Ja.